Er det nu? Vil jeg det? Ja. Jeg fik altså klimmerboks. Den her kan du holde med. Den kan du holde med. Morten, jeg synes, du er forholdsvis tæt på skærmen. Prøv lige med venstre på den her. Og så lige en højre. Så lige en posen. Sådan. Jeg tror, du bruger al din energi. Kan man ikke gøre med begge to nedefra? Jeg er ikke gået i gang endnu. Vi er bare opvarmning det her, Morten. Hey, kanon fedt, hvis man bare er sur på hinanden og hader hinanden, så kan man lige ringe til sådan noget her. Så. Morten, gå lige på skridt tilbage. Så får jeg ikke på skærmen. Nej, hold op! Hold op! Det er sgu da for langt, så det gør jo ikke noget, det jeg gør. Nå, Gå tættere på nogen der. Den kan ikke registrere mig, tror jeg. Jeg skal helt andet på det sammen. Ej. Det var mig! Du er ikke færdig endnu. Kæft, hvor vildt den nedtur. Så. Den. Sagen. Nu skal så meget. Nej. Jeg har det nærmest gået. Kom op, stå. Den er ikke startet endnu. Jeg er ligeglad med. Hvad sker nu? Jeg vil trætte nu. Så kan du godt. Nej. Nej, hvad er det dig? Svin, mand. Wife beer. Stop. Hvad så? Hvorfor den ikke slår den her? Skid væk. Hvor skal I sætte skærmen? Get down. Get down. Det er færdigt nu. Flip, er du taget i signal? Nej. What? Ej, vent. Op. Din bus. Og det er godt. Det er ikke til at slå den morgen. Lone. Hvad? Hvad så? Der er en... Hallo? Der er en tryk på en knap, vi skal lige op og close. What? Tryk lige. Ja, nej. Lone, hvad så? Nej! Hold op, jeg tryk hele tiden. Jeg gør ingenting. Nej. Sat. Så. Jeg gider ikke tage dig i boksen. Det er en gravid kone, der Det er et dumt spil, det her.